I 1. Mosebog kapitel 2 dykker vi ned i et af de mest ikoniske øjeblikke i den bibelske skabelsesberetning. Skabelsen af Adam. Her beskrives, hvordan Gud formede den første mand ikke blot ved et ord, men med sine egne hænder. Gud tog støv fra jorden og formede et menneske, en handling fyldt med nærhed og intention. Da formen lå færdig, bøjede Gud sig ned og blæste livsånde ind i hans næsebor. Det var dette åndedrag, der forvandlede Adam fra livløst ler til et levende væsen med sjæl, tanker og følelser. Adam blev placeret i Edens have, hvor han fik til opgave at dyrke og vogte haven, et sted fyldt med skønhed og rigdom. Gud gav Adam ansvar og frihed, men også en vigtig grænse. Han måtte ikke spise af kundskabens træ om godt og ondt. Skabelsen af Adam markerer begyndelsen på menneskets historie ifølge Bibelen og understreger det unikke forhold mellem Gud og mennesket. Denne fortælling har inspireret generationer og er fortsat et centralt symbol på vores oprindelse, værdighed og det særlige bånd mellem skaberen og hans skabning.